Velkommen til den her søndagsvideo. Vi sidder lige og spiser morgenmad, og pigerne har købt peanut butter. Er det ikke første gang, vi prøver at købe det? Jo, tror jeg. Og hvordan smager det? Fluffy, kom og læg det. Altså, jeg synes, det smager godt. Kan du godt lide det, Malle? Mm. Ja? Og hvad skal der ske i dag? Hvem vil fortælle om det? Jeg skal have en veninde på besøg. Ja? Mm. Og hvad skal du lave, Malle? Det ved du ikke. Du har i hvert fald din nye trøje på, Malle, den er så flot. Og ja, det har du også, Sofia. Jeg har også nye bukser med strømper på. Ja, jeg synes, det var rigtig godt tøj, vi fik fundet i går. Var I godt tilfredse? Ja. Det var også en god tur, ikke? Jeg synes, det var hyggeligt. Ja, det synes jeg også. Bare det at være sammen. Ja. Hvad var jeres bedste køb i går? Ja. Hvad var det bedste, I fik shoppet i går? Altså, ja. Tøj. Ja. Du ved det, ikke? Det er lidt ligesom, når jeg ikke er lommer, for man fryser sådan lidt på hænderne derude. Ja, den er så lækker, den er sådan lidt som en bamsetrøje. Er der lommer i den til nu? Nej, men det går ind så varmt, når man fryser lidt derude, når man skal gøre den på hænderne. Okay. Mm. Jeg synes, den virker meget sådan dejligt bamset og blød. Ja, det er den også. Mm. Ja, men vi optager videre i løbet af dagen. Ja. Hvad så, Sofia? Glæder du dig til, at din veninde kommer? Ja, jeg sidder bare og slim. Er det noget, du selv laver, eller? Det er noget, jeg selv laver. Og den her gang har jeg så ikke brugt det der activator. Nej. På grund af, altså, men så tørrer det bare meget hurtigere. Så hvis du bare stiller den sådan i 2 minutter, så er den allerede næsten helt tør, når du kommer ind. Og det er det, der er lidt irriterende. Men hvis man bruger det der activator. Hvad er det så? Hvordan har du så lavet det der? Bare med lim. Kun med lim? Og glemmer? Ja, jeg er bare helt glemt. Men I skal ikke have den med en skål. I skal bare tage det på fingrene, så kan I sådan her. Og så, hvis det er, så kan I bare puste lidt på det, så det er nemmere at tørre. Mm. Og så gør I sådan her, så det kommer sådan lidt af og mere ind i slikken. Der er så også rigtig mange, der snakker om kontaktlinsevæske. Ja, og det er også det, jeg helt siger til dig. Det har vi ikke. Jamen, mor. Jamen, så det skal man købe, eller hvad? Man kan også bare bestille det. Mm. Du er altså virkelig blevet glad for at lave det der slim. Det kan være, at vi skal vise, hvad det er for noget glimmer, Sofia putter i. Det er sådan noget. Og det er sådan noget her, jeg tror, vi købte det i går. Var det i Føtex, Sofia? Jeg skal lige. Nej, det var i normal. Var det der, du fandt det? Ja. Kan du huske det? Jamen, jeg har valgt tusser, så valgte jeg jo glimmer. Åh, ja, det er rigtigt. Og det er hvad vi skal vise nogle flere ting af det, vi shoppede i går. Det her. Så, ej, hvad har du gjort ved den her, Sofia? Mor, stop med at komme. Okay, det er helt i orden. Nej, men Sofia, hun købte også denne her. Hvor der faktisk er sprit i. Og det der agtige slikkepind med muslinger. Er det her meningen, skal hænge på tasken? Så du altid din sprit med? Og mor, også dem der, de der agtige muslingeskaller med slikkepind. Ja, har du smagt? En, ja, det tror du har. Ja, jeg har smagt en. Så kan du også byde din veninde sådan en her. De er meget sjove. Det var også det, jeg tænkte. Altså, jeg gik og suttede på sådan nogle her, da jeg var barn, de her muslingskaller. Man kommer bare til at savle utrolig meget. Ja, det tog mig flere timer for at gøre den hele æberne. Men så til sidst, så fik jeg nok, så prøvede jeg bare at tygge i den. Men så forsvandt den. Æberne er tygge. Carla, skal vi gemme dig væk, inden veninden kommer på besøg? Sofia siger, hendes veninde er lidt bange for, at du bider hende i benet. Eh? Du skal da ikke bide nogen i benet, nej. Du kan godt være sød, ikke skat? Men jeg tror altså, det er kun fordi, hun synes, det er sjovt at drille dine veninder. Jeg tror bare, hun vil vise, at hun bestemmer her. Men selvfølgelig skal hun heller ikke gå og nappe nogen i benet. Det skal hun ikke, Sofia. Det er jeg helt enig med dig. Nå. Jeg har brugt mest grøn. Wow, du er da blevet til slim, Sofia. Ja, men... Vil du ikke prøve at vise os det helt fra starten, hvordan du gør? Det er jo, du har jo ligesom lavet det der. Kom ind, så kan jeg prøve at holde det imens. Og det er klistret. Ej, jeg synes faktisk, du er rigtig god. Det er bare, hvis der er nogen, der selv vil lave det. Er det en skolelim? Ja. Små lige din ærme op. Det er en ny bluse, der skal. Jeg har bare taget den her med et skolelim. Ja. Men mor, det kommer til at tage lidt lang tid. Ja. Tager du på bordet? Mor, det er også lille. Det er okay. Så, man skal nok bruge en tallerken, vil jeg lige sige til andre. Ja, og så kan man være sådan her hele tiden. Og så, hvis man putter på det, det er meningen, at det skal blive sådan lidt tørt. Okay. Og så... Okay, det tager en hel tid.
Så og så havde du bare siddet og pustet på limen, til den er blevet mere tør. Ja. Og så havde du puttet farve i. Jeg glæder mig til, at du når der til, hvor der skal farve i. Okay. Det virker altså ret godt, det her. Det vil jeg sige. Ja, okay. Indtil videre er det bare ja, lim. Vi kan lige slukke kameraet imens, og så kan vi optage om lidt igen. Det I ved, det er, at I bare I skal bruge en tallerken og ikke på bordet, som Sofia har gjort. Og så skal I gøre sådan med fingrene hele tiden. Ja, hele tiden. I et stykke tid. Men skal man ikke gøre det med alt lemmen? Jo. Okay. Nej, ikke det hele, mor. Så kan man jo ikke gøre det. Nej. Åh, Sofia. Hvordan går det, Sofia? Godt. Altså, er det ved at klistre lidt nu? Ja, prøv at se. Når man gør sådan her, så forsvinder det sådan. Så du får det ikke rigtigt. Eller I får det ikke rigtigt på fingrene. Hvornår putter du så det der glimmer i? Mor, der går lang tid. Okay. Så må du bare lige kalde, når du skal til på glimmer i, ikke? Mhm. Malle vil gerne lige vise Søren og Moon imens, nemlig. Okay. Nå, Malle, sætter du lige bamserne på rad og række? Mm-hmm. Er det yndlingsbamserne? Fordi det er jo ikke, fordi du har så meget legetøj tilbage herinde. Og prøv lige at vise den nyeste, du har købt, Malle. Den er virkelig cute. Den her og den her. Ej, er det virkelig Hello Kitty igen? Ligesom da du var lille, Malle? Nå, det er virkelig cute. Det er ikke Hello Kitty. Den ser lidt sur ud, den der. Men den er ikke Hello Kitty, den er bare fra Hello Kitty. Jeg synes virkelig, at de er cute. Især den nye der. Den her. Ja, den synes jeg virkelig er cute, Malle. Det er fordi, det er meningen, at det skal være bubble tea. Den synes, og din top, du har på i dag, synes jeg virkelig også er flot. Og der er så mange, der roser dit hår, Malle. Der er så mange søde fans, der har skrevet, at de godt kan lide din stil og dit hår. Tak. Og du tør være dig selv. Det synes de er sejt. Tak. Men nu skal jeg vise jer min, den som er mest gammel. Min bamse. Ja, vi vil gerne se, hvad for en bamse. Må jeg se den? Ej, den er gammel. Hvor gammel tror du, den er? Prøv at se den her kat. Var det ikke en, jeg gav Michelle, da hun var lille? Jo, og så var det så fandt jeg den på en hylde, så spurgte jeg, om jeg måtte få den, og så sagde du ja. Og prøv at se, den er helt slidt. Jeg tror, den er 7-2 gammel eller sådan noget. Ah, Michelle er hvad? Ej, så er den nok 20 år gammel. Men den, hvor er ørerne? De er også klippet af eller eller? Nej, mor, jeg fandt den jo, så... Nå, tænk, den er 20 år gammel, den kat. Yeah. Det er altså sødt. Det kender godt det der med, når man har nogle gamle bamser fra man var lille. Nå, skal vi ikke hilse på Søren og Moon? De er så skønne. Jeg kender. Jeg er faktisk en, jeg kender, der skrev, hvis man ikke vil have sin fugle, vil jeg gerne adoptere dem. Så skrev jeg, ved du hvad, jeg tror ikke, at Maggie er væk med sin fugle. Nej, jeg ved ikke, hvor jeg gør af de her bamser, fordi de passer ikke rigtig ind i det der, jeg har lavet. Nej, men hvad med op på hylden derop? Nej, det har jeg med andre ting, hvor jeg ikke ved, hvad. Og det er bare sådan en hylde til alting. Det er ikke til bamser. Men jeg er bange for, at de bænder ned med noget. Jamen, det gør da ikke ondt at få en bamse hoved. Nej, men jeg synes ikke, de passer her. Og prøv at se. Og er du lidt nervøs? Skal vi fjerne den hylde? Ja, det synes jeg også. Og prøv at se, den er lige bare sammen lidt sådan. Fordi, okay. Fordi jeg får sådan en midt. Ja, men sådan har han altså altid været midten, Malle. Far mener altså ikke, den kan falde ned i hovedet på dig. Det siger jeg stoler altså ikke helt på det. Okay, så fjerner vi hylden. Ej, du skal lige vise dine ørevarmer. Vi købte i går derude at shoppe. De var så søde. De var virkelig søde, Malle. Wow, så skal det bare blive lidt koldere i vejret. Ej, jeg kan godt lide farven, der minder lidt om dit hår. Det er altså virkelig cute, skat. Det er virkelig cute. Så? Ja, men nu skal vi til at åbne for sommeren. Nu skal vi se det sådan. Så har Malle taget Søren og Moon ud. Og Malle, er du klar over alle? Eller ikke alle, men der er en del, der elsker dine fugle. Jeg regner med det alle. Og hvad tegner du? Jeg tager nogle aktivister. Malle købte også nye tusser i går. Det er altid godt med nye tusser. Ej, prøv at se, den har fundet fuglefrøene. Prøv at se. Det er så ikke pakken, du skal spise. Den har fundet fuglefrøene, Malle. Og Mona der. Nå. Bare lad dem være, det kan være, de kommer hen til os, Malle. Hvad var det for en tegning, du ville vise mig med Sofia, hun havde lavet i går? Og prøv at se den. Det er en abe. Det er altså også svært at tegne, hvis det er en abe. Den har lagt den på sin tablet.
Ja, det er meget godt tegnet, for det er faktisk rigtig svært. Nej, vi har lagt tabletten uden, og så har hun gjort sådan her efter den. Åh, oh, så det er rigtig svært for hende. Men det er bare sådan. Men Marlene, lad os se, hvad jeg skal have lige. Det er på grund af, at jeg skal tegne den her færdig. Wow, har du tegnet den, Malle? Hvordan kan du tegne så godt? Tak. Det er jo Hello Kitty. Ja. Åh, oh, med tegninger, du har tegnet, Malle. Wow, det er god. Du er altså virkelig god, Malle. Du bliver da kunstner, når du bliver stor. Ja, det gider jeg ikke. Det tror jeg, du gør, Malle. Jeg synes altså virkelig, du er god, skat. Men det vil jeg altså gerne. Men har der plads? Må jeg så ikke få et til skab? Jo. Det må du. Nu skal I lige se noget, jeg lige har opdaget på Malle. Jeg ikke har set før, Malle. Hvad er det for nogle seje øreringe? Det er nogle, jeg fik. Men det var også, det var fordi, jeg fik. Er det en milkshake med sugerør? Det er en bobletil, det er som den der. Det er meningen, det skal passe sammen med den der. Åh, den der? Ja, men må jeg også bestille nogle tre andre? Ja. Så jeg bestille den her anden. De her, der er de søde. Og så cola. Ej, de er også seje, Malle. Og så kanin. Wow, hvornår du shoppede det? På samme tid. Var det det, vi hentede i går? Det var gået til Magle? Ja. Ej, Malle. Det bliver lidt sej. Jeg har slet ikke set det med dine ører. Ring mig lige se, har du det samme i den anden her? Ja. Det ville være lidt mærkeligt, hvis jeg gjorde. Ja. Jamen, det ved man jo ikke. Nu er du to forskellige hårfarver. Så kunne det også være, at du har to forskellige øreringe. Så skal det være cola i den ene side, og bobble tea i den anden side. Ja, det ved jeg ikke. Så. Jeg synes virkelig, du har god stil, mand. Nu åbner vi colaen. Sjov øreringe. Hvorfor købt med Coca-Cola? Det skulle være Cola Zero, du. Der er ikke sukker i Cola Zero. Nej, de er seje, Malle. Og hvad har vi tænkt her? Og hvad er du ved at tegne her? Det. Mm, flot. Og så er der en kanin. Ej, det ligner altså noget. Og det er til at stikke ind i øret, ja. Jeg ved ikke, hvor er låst nu. Hvor er der låst her? Kan man ikke lige vende den rigtigt? Sådan. Nu kommer den anden halvdel. Nå, hvordan skal man så gøre, Malle? Jeg ved ikke, jeg tror bare det. Jeg forstår det ikke rigtigt. Tabte du noget? Tabte du låsen? Jamen, det er lige meget. Jeg kommer nok ikke til at gå med de her, på grund af, at de er lidt forvirrende. Må jeg se? Jeg forstår ikke, hvordan du skal gøre. Det her står jeg heller. Jo, prøv at se her. Du sætter den her op ved hullet af øreringen, ikke? Og så stikker du denne her igennem øreringen og ind i hullet her, og så putter du en dut bagpå. No. Så du gør sådan her. Er det meningen, at du skal sidde ned? Skal den vel hænge? Ej, det ser dumt ud. Så man gør sådan der. Prøv det en gang. Vi skal se det. Jamen, det kan man ikke. Nej, det gør jeg. Nej, det kan man altså slet ikke. Nej, det gør man lige med det her. Nå, nu tror jeg, vi slutter videoen af. Det var altså ikke meget, vi fik lege med jer to små fugle i dag. Sådan, det gider ikke rigtigt. Og Moon virker sur. Er du sur, Moon? Nej, den flygte også væk. Prøv at se Moon. Hun vender ryggen til. Mm. Hej, hej. Hej, hej. Så er man ikke sur. Jeg nej. Nå, men tak fordi I så med. Husk at abonnere, give videoen et like, for når vi når 60.000 følgere, går vi live. Med alle vores følgere, Malle, så slår vi på pinjata, og så er der præmier på højkant. Yeah. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Husk at abonnere.